Ja, godmorgen. Klokken den er så lige 4:30. Jeg står klar til San Francisco Marathon. Det bliver så fedt. Jeg glæder mig helt vildt meget. Jeg har simpelthen glædet mig så meget, så jeg tror cirka, at jeg er den første, der er her. Men okay, der er lige et par security-folk der, ikke? Men ellers er jeg de eneste næsten, der er her. Sammen med Bay Bridge, I kan se der i baggrunden. Så kan I så se her. Sådan ser det ud af der, hvor vi skal starte her, og startlinjen er deroppe. Men jeg glæder mig helt vildt. Det bliver mega fedt. Så jeg skal nok lige berette lidt senere hen i løbet. This way if you owe me push-ups, because you didn't come by and shake my hand. All right, Dexter, get out of here, buddy. Go get him, buddy. We'll see you at the finish. Love you. Love you, Dexter. Dexter Amato, good luck, buddy. Guy takes 100,000 pictures while running. Godt at komme i gang. Wave 2. Tail end of wave 2 coming through here. Enjoy it out there. Gider at brodere med tidligere. Ja, der bliver kæmpet, og det gør det hele vejen op til Golden Gate. Den vej her. Approaching Golden Gate Bridge. Den kommer frem af tårerne der, ligesom King Kongs ø. Skull Island. Fantastisk løbevejr. Det er skønt at være her. Hvad er der? 15 grader? Jamen det er så skønt. Solen har skinnet de sidste par dage, men det her det er fantastisk. Så jo, jeg er stadigvæk ikke den forreste. Det er okay, se de løber derovre. Så sådan ser det ud den anden vej. Sådan har jeg det. Jeg har det fint. It's great, man. Yeah. Golden Gate, den vej der. Løber igennem pylonerne. Midt på Golden Gate Bridge. Der er den. Det er lidt tåget her i dag, men det gør ingenting. Det er fantastisk vejr. Sådan ser det ud den anden vej. Sådan ser løberne ud, når de kommer løbende nedfra. Det er de hurtigste, der kommer over i venstre spor. Ellers udmærket asfalt. Udsigt ud over her. San Francisco derinde. De kommer ud af tårerne der. Alle løberne. Så lige et kig over Golden Gate Bridge. Og så har vi jo Stillehavet herude. Hvad siger elektrikeren til det? Ser det godt ud, eller hvad? Du må hellere se at komme i gang på San Francisco. Så er det 30 kilometer. Krisen, den krasser. Men stadigvæk okay. Jeg har ondt af helvede til mine ben, men sådan plejer det at være på det her tidspunkt. Jeg er ikke bærest endnu, se lige. Foran. Det ser også godt ud. Det er ved at gå ondt i benene. Men nu er der heldigvis snart vand. Stadigvæk nogen bagved vigtigt. Foran her. God opbakning. Looking good! Jeg vil cirka 40 kilometer. Men prøv lige at se her, så har vi lige San Francisco 49ers stadion, tror jeg det er. Bay Bridge, som vi starter med her fra morgenen af. Bagved downtown San Francisco. Det bliver godt at komme i mål for en bajer. Mega krampe. Må ikke det går? Jeg er der i hvert fald nu. Se målet er hernede. Der er en masse dejlige mennesker til at tage imod en. Jeg har kramper, og jeg står vi forbi. Mega fedt. Hey! Se, her kommer jeg. Skal lige have danske flag med ind. Ja! Go Denmark!
From Arlington, Virginia, Mary and Gregory. Yes! North Carolina. Fed fornemmelse. From Richmond Hill, New York. Det er USA det her. Ej, hvor er det fedt. Skal jeg have noget at drikke? Det skal hurtigt, det her. Jeg har haft krampe sidste lange stykke tid. Men jeg er glad for at være i mål. Det er så dejligt fornemt.